Her er en vejledning til anlæggelse af PVK med den anerkendte over-the-needle-teknik. Teknikken er den samme, uanset om du anvender Introcant Safety 3 eller Vasofix Safety. Her vises over-the-needle-teknikken med Vasofix Safety. Start med at anlægge stase. Desinficer indstikstedet 2 gange. Lad desinficeringen tørre mellem hver påføring. Vælg mindst mulig PVK til størst mulig vene. Bemærk, jo højere du vinkler kanylen, jo skarpere er den i anvendelse. Start anlæggelse og observer, at blod fyldes i tilbageløbskammeret. Blodet viser, at kanylespidsen er placeret i venen, men ikke nødvendigvis, at katederet er i venen, så undlad at trække i kanylen. Sænk PVK'et til hudniveau. Før det få millimeter ind i venen for at sikre korrekt placering af katederet. Hold kanylen i ro og skub katederet af kanylen og ind i venen. Blod i katederet bekræfter korrekt placering i venen. Slip herefter stasen. Træk kanylen roligt ud af katederet, mens du komprimerer på venen. Du kan med fordel støtte fingeren på PVK'ets vinge. Kasser kanylen i kanyleboksen. Nu tilkobles den ønskede fyldte forlængerslange, og PVK'et fikseres. Skyld forlængerslangen og PVK'et efter med saltvand. PVK'et er nu klar til infusionsterapi.